Vi trækker Alex. Vi trækker Alex. Det er der en, der skrev til mig. Ja, han er tilbage. Nej. Nu er du tilbage. Ja. Alex. Alex. Payback time, baby. Bollesen, vi har trukket Ajax, dine gamle venner, i 8-delsfinalen i Europa League. Selvfølgelig oplagt at spørge dig allerførst, hvordan bliver det? Jeg synes, det er en fin lodtrækning. Det er selvfølgelig et rigtig godt hold, men dem synes jeg faktisk, der var mange af her til lodtrækning. Så det er en god lodtrækning for os. Det skal blive nogle to svære kampe, men vi har bestemt mulighed. Og for mig personligt er det selvfølgelig, altid lidt sjovere. Ja, hvordan bliver det med alle dine gamle venner og bekendte dernede, og også måske også et par fjender? Nå, men det er jo, sådan er det. Det er en del af det, af gamet, når man skifter klubber, at man risikerer at møde sine gamle klubber indimellem, men det er da meget sjovt, at vi skal møde dem allerede så tidligt, efter jeg er smuttet. Så ja, men det bliver godt. Jeg tror på, at vi nok skal klare det. Du kender jo, har en del insider-viden, hvor man formodet. Hvad synes du, chancerne ser ud? Jamen altså rent navnemæssigt, så er det jo klart, at Ajax er et større hold, end vi er, sådan set ude i Europa og sådan nogle ting, men jeg synes, at vi har et historisk stærkt hold, og jeg synes måske, at de sidste par år er det gået lidt ned ad bak, rent kvalitetsmæssigt på holdet i Ajax, så altså bolden er rundt, og hvis man får et godt udgangspunkt på hjemmebane til at starte med, så kan jeg ikke se, hvorfor at vi ikke skulle kunne løbe med det, så 50-50. Og så et par gensyn med et par danske venner dernede, Kasper Dolberg og Lars Jørgen blandt andet. Hvordan bliver det? Det er altid sjovt at møde nogle danske kollegaer ude i Europa, så det bliver dejligt at se dem, men dem kan vi tage efter kampen, men når det gælder, så går vi 100% efter det. FC København har faktisk en god historie, rent tilbage i historien mod netop Ajax Amsterdam. Først tilbage Niklas Jensen på frispark, tilbage i 2001, tror jeg nok, i UEFA-Cuppen, og så også i Champions League-kvalifikationen i 2006. Ja. Bliver det tredje gang også løbensgang? Kan jeg ikke se, hvorfor det ikke skulle gøre. Jeg tror helt sikkert, vi har mulighed. Altså, de spiller et meget andet koncept, end vi gør, og så er det hvem, der kan få gennemført sit koncept og få det til at blive spillet på sine præmisser, og det tror jeg bliver meget afgørende for, hvem der går videre. Skal du op og give lidt hemmeligheder til Ståle nu? Jeg ved ikke, om det skal være lige nu, men jeg skal nok lige prøve at gå lidt i dybden med det de næste par uger. Nu har vi en vigtig kamp på søndag først og fremmest, og så må vi tage Ajax en gang i næste uge.